Hej, jeg hedder Birgit. Jeg har et kursus i haveinspiration på FUF, og jeg glæder mig rigtig meget til det kursus. Vi skal kigge på mange ting med haver. Prøve at kigge på, hvordan man indretter sin have, så den bliver, som man gerne vil have den. Vi kigger på træer og blomster og bunddækkeplanter, så haven bliver så nem, som man måtte ønske sig, og så spændende, som man måtte ønske sig. Jeg håber, vi ses. Vi starter den 25. september.